I dagens video, der fortæller vi, hvordan du derhjemme kvit og frit kan vinde et par splinter nye Ben & Jerry Dunks fra Carl's Kicks. Du kan deltage i en lodtrækning kvit og frit, og vi giver dig meget mere information om den lodtrækning senere i videoen. Så følg med. Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. I dag der er vi taget op i den nye butik for lige at vise jer opdateringerne på, hvad der er blevet lavet. Vi har haft en masse dygtige håndværkere på, som har lavet nogle rigtig fantastiske ting. Der er både blevet malet, og der er blevet sat hylder op, og lavet skab, og blevet sat paneler op. Og der er blevet malet og lavet LED-lys, og det er blevet super nice. Og jeg ved ikke, om jeg sagde malet to gange der, men uanset hvad, så er der i hvert fald blevet lavet rigtig meget, siden vi så sidste opdatering af butikken. Men i dag vil jeg lige lave en lille bitte mini-undervisning af, hvordan lokalet ser ud indtil videre. Det ville jo være fedt at lave en sådan fuldstændig reveal af butikken, hvor der er nyvasket gulve og alt bare lækkert. Men det er et større projekt. Det har taget langt over 2-3 måneder lige nu, bare i renoveringer, fordi at vi vil gerne have Danmarks fedeste sneakerbutik. Og det klarer, eller og det tager jo lidt tid, når man skal have sat alt muligt op og gjort klar og planlagt og tilrettelagt. Men indtil videre, så har vi fået malet skabene her. Jeg kalder dem skab. Det er jo, hvor at, skoene kommer til at stå. De er blevet malet mat sorte, og så er der blevet sat rillepaneler op, hvor der kommer til at være sådan nogle glashylder hele vejen ned. Der kommer til at være, lige på den her tror jeg kun, der kommer til at være en produkt eller et par sko. Men ellers på de bredere, så kommer der til at være to sko ved siden af hinanden. Så det er sådan nogle aluminiums- og træpaneler her, som er blevet sat op for at dække de huller, der er bagved. Det kan lige vise jer, hvordan det ser ud herovre. Sådan her, ind i vores andet rum, så det ud før. Så inde bagved, der er der skåret ud til ledninger og til el og alt muligt forskelligt. Og så bliver de her paneler ligesom sat ud foran. Så det kommer til at se rigtig godt ud, når de bliver fyldt op med sneaks. Det her, det er et af vores sådan rimelig hoved-sneakerrum, vores baglokale, hvor der kommer til at være udstilling af sko. Det kommer alt sammen til at være til salg, det der er på hylderne. Så herinde der bliver også sat glashylder, eller glashylder op på alle panelerne her. Og så i midten, når gulvene er blevet slebet, og de er blevet pæne og vasket, og alt er klar, så vil der blive sat en stor puff eller et sædemøbel op her. Og så vil der selvfølgelig blive spillet noget nice musik, og vi mangler lige at færdiggøre de sidste ting. For eksempel sådan noget deroppe bagved, der mangler vi lige et dækstykke. Og så mangler vi plakater og billeder op i de skab, der er heroppe over os. Heroppe kommer der ikke til at være skab, der er bare afslutningsstykker, men som I kan se herover kommer der skab med LED-lys, og der skal vi have nogle sneakerbilleder op, for ligesom at add en lille smule til stemningen og til sneakerkulturen herinde. Sammen herover kommer der nogle plancher i, med nogle fede billeder og lidt forskelligt, som vi selv har taget, og som vi har haft hen over tid. Så det her rum, det bliver super nice. Det glæder mig selv til at se, hvordan det ser ud, når der ligesom kommer sneaks op på hylderne. Det bliver super fedt. Ellers ude i vores main room, der er vi så småt ved at være færdige med alle panelerne over skabene. Rix han går lige nu og laver lidt afslutningsstykker og lidt af det finishing touch. Og det kommer til at være den samme stil, vi kører gennem hele butikken. Så når vi er færdige her med alle rillepanelerne og med at lave ting her, så skal vi have lavet hylder og sådan noget herude. Der skal være noget lager. Og der har jeg sådan nogle stålreoler. Faktisk bare sådan nogle billige nogen fra Harald Nyborg eller sådan noget der kommer til at blive boret op på væggen herude. Sådan så at vi kan have lager og baglokal her i forhold til sko og produkter. Og vores lille mini baglokal, det ser sådan her ud. Det er også her, vi har elskab og alt muligt forskelligt. Så det bliver super fedt. Så det kommer til at foregå sådan, at disken bliver bygget op her, og bordene er allerede klar. Der kommer vi også til at have et lille køleskab, så man kan få en sodavand eller et glas champagne, hvis man har købt det på dyre fede sko og gerne lige vil fejre det. Og når det så er, at vi står som ansatte her og servicerer og sælger et par sko, så kan man lige løbe herfra. Der var det sgu lige ved at falde. Og så herind, og så hente de sko, der nu er, og så servicerer kunderne på den måde. Så det bliver super fedt, når det bliver færdigt. Derudover så kommer vi til at have vores rensestation bygget op inde i butikken, så man kan få live sneakerrens. Det kommer til at foregå sådan, at det bliver en drop-in service, så du kan gå ind med dine beskidte sko på og få dem renset, mens du venter. Det er super nice. Det glæder vi os vildt meget til. Og den her rensestation, den bliver bygget op, så den kommer til at stå herover i vinduet. Lige nu er der jo noget papir for vinduet, men det er... Det der, det er ude til studiestræd. Så det kommer til at blive super nice, når man sidder her, og folk udefra kan se, at der bliver renset sko ind. Men det var egentlig alt for vores main room. Der kommer til at ske rigtig meget andet. Vi kommer også til at fylde vores montre op med fede sneaks og nice produkter. De her glasmontre med låg og lås. Så de bliver selvfølgelig også renset og pudset, og så kommer der fede sneaks i der. Og det bliver rigtig fedt, når vi også får fjernet alt det der papir, sådan så butikken kommer til at se lidt mere lys og indbydende ud. Men hvis I kigger op, så er der også blevet lavet LED-lys i lofterne. Der er blevet lavet sådan nogle pæne spots hele vejen, som kan drejes og vendes, så man kan få lyset, som man nu vil have det. Og det samme er lavet herovre, hvis I ser op i vinduerne. Så er der også blevet lavet spots hele vejen. Så der er ved at ske en lille smule herinde. Der er sket faktisk rigtig meget. Og butikken er ved at være lys og indbydende.
og vi glæder os sindssygt meget til åbningsdagen. Det bliver super nice, når butikken bliver fyldt med mennesker, og vi kan spille noget fed musik og servere nogle sodavand. Monster Energy kommer og giver gratis energidrik ud. Vi har nogen, der kommer og giver gratis proteinbar og shakes og alt muligt forskelligt ud. Det bliver også super nice. Det var stort set alt fra hovedrummet. Nu vil vi lige prøve at gå ind i vores lidt mere kreative område og se, om der ikke er ved at ske et eller andet. Det er ikke lige så god stand som det her. Vi har ikke noget at lave lige så meget derinde, fordi vi har fokuseret på main roomet, sådan så når vi åbner, så det er jo det her, vi gerne vil have færdigt allerførst. Så er der lige en plet, der mangler at blive malet derinde, eller et skab, der mangler at blive samlet, så går det nok, hvis det er, at på åbningsdagen vi ikke har nået det. Så det her, det var ligesom hovedfokus. Og det skal også lige siges, at det her, det er jo også en del af butikken, så når vi åbner, så skal man være mere end velkommen. De her to døre, de kommer til at stå åbne, så der kan man godt gå fra det ene lokal til det andet, når der er åbent. Hvad hedder det herinde? Der kommer vi til at have det kreative område. Der kommer både til at være sneakerrense værksted, sneaker station. Og der kommer til at være et kreativt værksted, hvor vi kommer til at sidde og male sneaks og restaurere og sådan noget, sådan ligesom vi gør ned i den anden butik. Det er jo fedt nok, at vi nu har pladsen til det, så det bliver super nice. Det her, det er sådan industrielt, det er et svært ord, vaskebord med hæve- og sænkefunktion. Det er super fedt, og det er i vanvittig kvalitet. Det er et, vi har fået fra et gammelt hospital. Så det kommer til at blive sådan, at det her det kommer til at fungere som vores rensestation. Og så kommer det til at være et bord i aluminium, magen til ud, sådan så man har noget plads at boldre sig på, når man står og renser. Der kommer vi også til at have vores damprenser og alt muligt lækkert. Herover der kommer vi til at få en trævæg, så der har vi revet det gamle pus og det gamle paneler ned. Og så kommer vi til at få sådan en træfarvet væg her, med sådan nogle træpaneler, der kommer til at blive sat op. Det bliver også super pænt. Vi skulle lige tjekke for sodskader og vandskader og skimmelsvamp og alt muligt. Og det ser jo lidt næste ud derovre, hvor der er lidt sort. Men det er fordi, at der har løbet en skorsten inde bagved, så der er en lille smule sodskade, men det betyder bare, at der er farve i mursten og sådan noget. Så det er lige meget. Den er ellers tør og pæn. Det kan jo være lidt svært nogle gange i København med de gamle lejligheder her. Alt er skævt, alt er vådt, alt er fugtigt og sådan noget der. Men lige det her lokale er faktisk okay i stand, selvom at gulvene er lidt skæve, men det er finere. Det har sin charme. Så skal vi have verdens grimmeste radiatorskjuler smidt ud. Hvad skal den, Jan, i radiatorskjuleren? Skal den ud, eller? Ja, den skal bare ud. Vi har prøvet at afsætte den til nogen. Der var nogen, der ville have den gratis, men det var der ikke. Den er sygt grim. Så den skal ud. Det er den der radiatorskjuler, der har stået over den der radiator der. Den bliver bare malet en pæn sort farve måske, eller hvid eller et eller andet. Og så bliver det fedt. Og herinde tror jeg måske også, der kommer til at være en trævæg, eller så kommer vi til at banke den ned til murstenene. Sådan så at den her væg ligesom bliver rå, og så bliver resten malet hvidt. Så I kan se, ja, der er malet lime, næsen, mintgrøn herinde. Det er ikke særlig pænt. Den kommer til at være den der farve, alle væggene. Så der bliver lidt lyst og pænt herinde. Fordi det her, det er sgu ikke særlig pænt. Ja. På åbningsdagen af butikken, der kommer Carls Kiks til at starte dagen af med et brag. Vi kommer nemlig til at udlodde et par Ben & Jerry Dunks til en heldig vinder. For at deltage i konkurrencen, så skal du bare komme ind forbi butikken på åbningsdagen. Adressen og datoen står lige her på skærmen. Og så skal du smide dit telefonnummer i en kasse, der står ved siden af skoene. Der er ikke nogen haver eller nogen andre penge, du skal bruge. Du skal bare møde op og have den fedeste dag sammen med os. Og så skal du smide dit telefonnummer i en boks. Så kan du være den heldige vinder af et par Ben & Jerry Dunks. Skoene, de er helt nye og kommer i en kasse. Og vi glæder os selvfølgelig rigtig meget til at se dig til åbningsdagen. Det bliver en bragende fest. Vi ses. Ha' det godt.